Tørke er en længere periode, hvor tilførslen af vand falder til under det, der statistisk er behov for i en specifik region. Tørke er ikke et rent fysisk fænomen, men et samspil mellem den naturlige tilførsel af vand og det menneskelige behov for vand. Udarbejdelsen af en præcis definition af begrebet tørke er blevet vanskeliggjort af politiske forhold, men der er alligevel 3 typer tilstande, som almindeligvis bliver betragtet som tørke. Meteorologisk tørke opstår i forbindelse med en længere periode, hvor mængden af nedbør er under gennemsnittet. Agrikulturel tørke opstår, når der er for lidt fugtighed til, at de almindelige afgrøder i området kan udvikle sig normalt. Denne tilstand kan opstå selv i perioder med almindelig gennemsnitlig nedbør på grund af jordforhold eller anvendelsen af særlige agrikulturelle teknikker. Hydrologisk tørke opstår, når vandreserverne, som er tilgængelige i kilder som søer og grundvand, falder under det statistiske gennemsnit. Denne situation kan opstå selv i perioder med gennemsnitlig parentes eller over gennemsnitlig slutparentes nedbør, når et øget forbrug mindsker reserverne. Når ordet tørke bliver brugt, er det almindeligvis i forbindelse med den meteorologiske hedeslag. Hedeslag bliver defineret om, at det er solens stråler, der reflekteres ned på jorden. Solens stråler bliver reflekteret ned fra jorden og bliver reflekteret op i atmosfæren. I atmosfæren bliver reflekteret ned til jorden, hvor det bliver reflekteret op til atmosfæren. Hvis strålerne ikke kommer fri op ved Sydpolen eller Nordpolen eller Midtpol, så vil det blive varmere, og det vil resultere i, at der vil være hedeslag i den sted, hvor det bliver resulteret i. Nu er fremlæggelsen fra Markus Bay Jensen slut. Husk at gå ind og tjekke hans hjemmeside markus-bj.dk.